bliver lige med hånd. Der er lidt væske derinde, men ikke noget, der ser ulækkert ud. Lad os prøve en pik i, der er også noget gul læge, og det er der heller ikke, hvis man skulle være så rigtig godt i grund. Det ser super fint ud, jeg har bare løbet hæng. Det var helt også godt. Hun er syg.